Velkommen til denne videosekvens, og denne gang vil vi tale om to indeks, det tyske DAX-indeks og det danske OMX-kappede indeks. Og så har vi to aktier, vi lige kan tale om. Den ene er Pandora, og den anden er Novo. Og den måde, jeg vil gøre det på, det er sådan det der langsigtede billede af, af markederne som investor. Og det vil sige, at så langt de trenden er op, så er det okay at ligge der. Så langt trenden er ned, så går vi ud af markedet. Og det er det, jeg skal prøve at vise jer. Og det er vigtigt her lige at prøve at kigge på, hvilken strategi har man for de her ting. Og det, jeg plejer at sige, at hvis man ikke har nogen strategier, så er man en amatør. Og det er ikke så rart at være det, hvis det går galt. Men her er det første, jeg tager, det er DAX-indekset. Og generelt så gælder det det, at jeg kan godt lide at bruge langsigtede ting. Og når man bruger langsigtede charts, så bruger man 12 måneders glidende gennemsnit. Man kan også bruge 50 uger, men 12 måneders glidende gennemsnit bruger jeg her. Den anden model, den nederste, som heroppe har vi selve chartet, her er vi den nederste model, det er en Wells Weiler model. Og det er en RSI model, og den har den egenskab, at den jo kan sige noget om, om vi er i optrend eller vi er i nedtrend. Og så viser den også korrektionerne. Så derfor er det en god idé at bruge den her model. Og for dem, som ikke ved så meget om det, der har jeg jo skrevet den, og sammen med nogle andre skrevet en bog, der hedder Finansielle Markeds Analysers Anatomi, og der er det beskrevet, nøje beskrevet på side 50. Det er sådan, at når man bruger Wells Weilers model, så vil der være en del, som gør det, at når man går ind i nogle modeller og så arbejder med dem, så bruger de som regel formen. Men Wells Weiler brugte ikke formen, og han brugte sin en anden type afledt af selve formen, men det kan jeg ikke lige få tid til at komme ind på her. Men der er sådan en mulighed for at sætte sig ind i det. Det gælder det princip, at her har vi DAX-indekset, at vi bruger 12 måneders glidende gennemsnit. Og i princippet så er det sådan, at når kursen kommer nedefra og skærer det glidende gennemsnit, så er det et købsignal. Hvis vi går ned i vores adfærdsmodel, så skal man lægge mærke til, at her bruger man 5 måneders RSI. Det er simpelthen vigtigt, at man bruger den rigtige model. Hvis det er på ugebasis, så bruger man 9 ugers RSI, og hvis det er på dagsbasis, så bruger man, også 9 dages RSI. Men her kan vi se, at når i optrenden der ligger adfærdsmodellen 40-80. Hvis det er en rigtig stærk trend, så ligger den 60-80. Men her kan vi se, at i DAX-indekset, her har vi et købsignal, der bryder den igennem 60, så ved vi, at så er den forladt en nedtrendssituation og bevæger sig ind i en optrend. Det vil sige, at her har vi en optrend, men selvom du så får et nyt salgssignal der, her har vi en skæring, så går vi ned i vores adfærdsmodel og viser, hvad gør den? Jamen, den rammer ligneragtigt 40 og begynder at stige. I princippet så er det et godt sted at købe. Men ellers så kan vi se, at hele vejen hen, der ligger adfærdsmodellen 40-80, og så lang tid er der en optrend. Det vil sige, at her ligger man faktisk i optrenden fra 2011, indtil vi har en nedtrend, som vi har her i 2015. Det vil sige, at man ligger i markedet så lang tid. Vi kan også se, at her har vi også et egentligt salgssignal, hvor kursen skærer et glidende gennemsnit opfra. Men stadigvæk er det sådan, at adfærdsmodellen signalerer ikke, at det er en nedtrendssituation, så vi ligger stadigvæk 40-80. Hvis vi går ind og kigger på de signalerne herinde, for I kan se, at jeg illustrerer det herinde, at vi ligger 60-20. Det vil sige, at i det øjeblik her får vi et brud på 12 måneders glidende gennemsnit, det vil sige, at det er et teknisk salgssignal. Så er vi nødt til at gå ned i adfærdsmodellen og sige, jamen bryder den 40? Ja, det gør den. Så har vi et valid salgssignal. Og det vil sige, at nu har vi solgt vores DAX-indeks. Det, som vi skal lægge mærke til, det er selvfølgelig, at den korrektion, der kommer her, selvom den bryder opad 12 måneders glidende gennemsnit, så bryder den ikke 60 i RSI. Så det vil sige, at det her det er i princippet et godt sted at sælge, hvis man ikke er kommet ud. Eller hvis man gerne vil det, så kunne man eventuelt gå short. Men her kan I se, at den holder sig under 60. Den har ikke den evne at kunne bryde over 60. Det vil sige, at den ligger 60-20. Det vil sige, at vi har en nedtrend. Det, som også er interessant at se her, det er, at vi har det, vi kalder et head and shoulder mønster. Det vil sige et prismønster, som ofte optræder i markederne. Det, som vi egentlig kan se her, den højre skulder, som ligger her, den burde jeg egentlig sætte et spørgsmålstegn ved, for det er ikke fuldendt.
Det vil sige, at vi har det, vi kalder en halslinje her. Det er ikke fuldendt. Men det, man skal være opmærksom på, det er ved et brud på 9.500 i DAX-indekset, baseret på lukkepriser. Jamen, så vil det være et fuldendt signal om, at markedet skal ned. Og for dem, som ved noget om de her Enscholde-mønster, der vil potentialet ligge omkring 7.500 som et minimumspotentiale. Så det er sådan DAX-indekset, hvad jeg lige vil sige om det. Hvis vi prøver at kigge på et andet chart, så kan vi se på Pandora. Jeg har bragt den en enkelt gang tidligere. Men her kan I se, at her har vi den samme situation. Vi har 12 måneders lille gennemsnit, vi har et lukkepris på månedsbasis, og vi har vores 5 måneders RSI. Og jeg kan se, at her er der faktisk en meget stærk trend, fordi den kommer ikke ned til 40, den ligger 60-80 hele vejen. På et tidspunkt så sker der det, at vi her har vi fået et salgssignal. Men det salgssignal vil først være lidt i det øjeblik, at vi gør det, vi bryder 40. Det vil sige, at her har vi et validt salgssignal. Da den korrigerer op på månedsbasis, så bliver den afvist ved 60. Så sandsynligvis er vi i gang med en ledtrend, der vil komme til at ligge 60-20. Hvis vi prøver at kigge på det næste chart, som er Novo Nordisk, jamen så har vi den samme situation her. Vi har 12 måneders glidende gennemsnit. Vi har en situation her, hvor der er en rigtig stærk trend. Den ligger 60-80. Så får vi et salgssignal her, som er valid, forstået på den måde, at den bryder ned igennem 40, men den bryder straks op igennem 60 igen, så det vil sige, at i bund og grund er det der, det man kalder et falsk signal. Så har vi stadigvæk en optrend, selvom vi har noget skud imod herinde, hvor vi bryder under de glidende gennemsnit, så bryder den aldrig under 40, så det er stadigvæk en valid optrend. Så vi kommer herhen, så kan vi se, så sker det, at den her bryder 12 måneders glidende gennemsnit, samtidig bryder den ned igennem 40, så her, det er et validt salgssignal. Nu ligger vi altså 60-20. Hvis vi prøver at kigge på markedet, så er det lidt oversolgt på lang sigt, så derfor kan vi måske ikke forvente en korrektion på et eller andet tidspunkt. Men principperne er det samme. Vi bruger 12 måneders glidende gennemsnit, vi bruger 5 måneders RSI, vi bruger principperne om 40-80 og 60-20, for at finde ud af, om markedet er i optrend eller nedtrend. Hvis vi prøver at kigge på det kappede danske aktieindeks, der er ingen tvivl om, at Danone tæller så meget på det almindelige indeks, så har vi et salgssignal her. Det er også interessant her at se, her bruger vi 12 måneders glidende gennemsnit. Indekset er ikke så gammelt, som vi kan se selve skæringen her, men i bund og grund har trenden været op. Og hvis vi går og kigger på vores adfærdsmodel, så ligger den 40-80. Det vil sige, at vi har i lang tid her, siden i hvert fald 2012, haft et optrend i det indeks. Det er nok siden 2011, hvis vi havde data. Men her kan I se, at her får vi salgssignalet. Efter at vi har haft en periode, hvor markedet egentlig har ligget sidelæns, så giver den et salgssignal. Hvordan kan vi vide det? Jamen det kan vi, fordi den er brugt under 40. Men det, der er betænkeligt, det er, at på de korrektioner, der ligger her, der har den ikke evnen til at bryde over 60. Den bliver afvist med 60. Det vil sige, at nu kan det godt være, at markedet, der sker det, at markedet vil blive afvist. Det vil sige, at vi begynder at skabe en nedtrend. Så her er vi faktisk under 40. Så vi har et validt salgssignal i indekset. Og det er sådan set ikke ret tit, vi har det. Jeg har vist det langt i chart tidligere. Men derfor er det et meget validt salgssignal. Ja tak, og tak for den her gang.